Jeg er i det lille Fredskov i dag, og gå en tur og nyde det gode vejr. Og jeg må give den plejegruppe, der er herude. Jeg tager hatten af for det arbejde, de lægger i. Det er rigtig, rigtig mange timer og mange liter sved, som der havler af dem i løbet af sådan en sæson, at de lægger for sammen. Hvad fanden er det, der foregår her? I kraftet med, jamen, DN skal ikke være tømmerproducenter. DN skal lave natur. Det her det er det stik modsatte af at lave natur. Simpelthen ikke godt nok. Kommer herover og kig. Se. Så er sådan en fin ask her. Ja, det er asketræ, der ligger her. Jeg har fyldt op med vedbænd. Og der ligger flere stammer derovre. Og de er så nummereret. Se, det højeste nummer, jeg har fundet, det var 78. Jeg ved ikke, om der er nogen højere nummer end det, men det er edderhylde med mange træer. Jeg vil sige, til en ekskursion herude i sommer, hvor det blev oplyst, der var omkring 400 kubikmeter ask herude i skoven. Og så var omkring 16.000 kubikmeter bøg. Hvorfor DN? Hvorfor tager I så fælder asken? For fanden da. Altså, en af udpegningsgrundlagene for Natura 2000-området her, det er alle æskeskov. Aske-elleskov. Altså, hvordan vil I bevare gunstig bevaringsstatus på den naturtype, når det er, I fælder frøtræerne? Altså, prøv lige at komme ind i kampen igen. Og så siger I så, jamen, vi skal bruge nogle penge for at lave naturpleje. Det er også korrekt. Der skal bruges penge. Det koster penge. Det er et spørgsmål om prioritering. Pengene kan I godt finde. Ingen tvivl om det. Og hvis I endelig skulle finde det med hugst, hvorfor tager I så ikke noget af det bøg? Der er 40 gange mere bøg i den her skov, end der er ask. Jeg ved ikke, hvad har I fældet her. Halvdelen af det ask, der er. Se den derovre i midten af billedet. Den er krum på 2 leder. Altså, herregud. Det er jo det er en skodkævl. Hvorfor ikke lade den blive stående? Nå ja, det er fordi den er over 40 cm, som der var minimum, for at de kunne fældes. Alle de træer, der står derinde, eller asketræer, der blev derinde, det er småtræer. Altså, skal jeg ikke blive ved med at bande. Men det her, det kan I altså godt gøre bedre. Det bliver jeg nødt til. Det er simpelthen ikke okay, det her. Nå, må jeg lige kigge på lidt græs her igen, til at blive godt humør over nogle folk, der gør et godt stykke arbejde ude, fordi det må man give dem. Det må man eddermame give dem. Tak for det.